Mit navn er Morten Tinning. Jeg er uddannet historiker og tidligere museumsinspektør her på Tøjhusmuseet. Fra det tidlige forår 2010 og frem til slutningen af 2011 var jeg ansat som museumsinspektør og var udstillingsansvarlig og projektchef for udstillingen Den fjerne krig, dansk soldat i Afghanistan. Som I vil se, så er udstillingen bygget meget scenografisk op, og det vi tog som udgangspunkt, det var, at den besøgende skulle kunne gå igennem udstillingen på 10 minutter, uden at læse en eneste tekst, men stadig komme ud på den anden side med en oplevelse, eller i hvert fald en fornemmelse af at vide mere om forholdene i Afghanistan, end vedkommende vidste, inden de trådte ind i udstillingen. Der er en række videoer, som også taler til det visuelle, men som samtidig giver noget information. Jeg fik meget stor respekt for min modstander, og jeg kalder det min modstander, for når jeg gik ud af døren, så var det lidt ligesom et skakspil for mig. Vi er nok ikke gået mere end 500 meter, før der er en, der får revet baglåren af en idé. For alle fire hjørner af den åbne mark bliver vi beskudt. Der var frygten for mit liv så stor, så kunne jeg ikke mere. Da vi kører op på broen her, så springer de fra broen. Så siger det bare pff. Alt bliver mørkt. Det er ligesom, der er nogen, der har slukket den store kontakt. Og så får man køleslaget. Han er død. Der er ikke noget at gøre. I forhold til, at udstillingen er bygget meget scenografisk op og meget visuelt, så havde vi god hjælp fra nogle filmfolk fra No Parking, som foreslog, at i stedet for, at udstillingen bestod af en række enkelt scenerier, så skulle man have en fortællermodel, som var bredt ud gennem hele udstillingens forløb. Hvor man gennemgår forskellige spændingsniveauer, og der er en introduktion i starten, så stiger spændingen lidt, så falder spændingen lidt igen, og så kommer der et klimaks, og senere en fader ud af den fortælling, man får fortalt. Det tror jeg personligt er en af de elementer, som den besøgende måske ikke bevidst lægger mærke til, men som fungerer. Det gør, at man fra det øjeblik, man træder ind i udstillingen, og til man går ud igen, føler det som en sammenhængende fortælling.